Mine hunde glæder sig hver dag til at få deres Pet Pocket, for det er et rigtig, rigtig godt intelligent legetøj. Jeg har prøvet meget forskellige legetøj igennem tiden til hundene, men Pet Pocket er virkelig et produkt, som har imponeret mig rigtig meget og aktiveret hundenes små gro. Jeg vil gerne vise, hvordan man nemt kan pakke en Pet Pocket. Det er egentlig meget simpelt. Vi lukker op her og lægger godbiden i. Har du nu en lille hund, så kan det med fordel lige, at man ikke lukker velcroen helt til her til en start, så den bare lige lidt let. Og man behøver ikke at putte i samtlige lommer, fordi altså, hunden kan stadigvæk lugte, at der er noget godbid. Og den ved jo ikke, hvor de ligger henne, så den vil lukke op, og den vil sikkert også lukke op flere gange, efter den har spist godbiden. Når mine hunde derhjemme de bruger Pet Pocket, jamen, så foregår det i hele huset. Der bliver smidt med dem, der bliver gravet på dem, og der bliver bidt og gnavet. Så bagefter så har de en naturlig træthed, fordi der er både blevet motioneret, både i kroppen, og der er kommet hjernegymnastik ind på tavlen. Mine hunde de nyder hver dag, at de får lov at få deres Pet Pocket.